Det hele startede med en forespørgsel fra en af mine kunder. Det var på et mobilt betalingssystem. Men det skal ikke bare være som de andre på markedet. Det skal selvfølgelig være større, og det skal kunne det mere. Det skal først og fremmest være sikkert at bruge, da vi har sat os for at knække koden på et mobilt betalingssystem, der vil optimere og simplificere hele købsprocessen, så vi i fællesskab kan holde fokus på det hele handler om, det gode liv og festen. Lad os samle det hele et sted, med fokus på både bar og bruger. Vi skal fremme relationerne i nattelivet, med fokus på den gode tone. Det er Money Made Social. Mit navn er Anders Boserup. Den første virksomhed, jeg startede, vandt iværksætterprisen Best of the Best i 2011, og den vokser stadig. Jeg lancerer nu Monzo, et revolutionerende mobilt betalingssystem, der kobler moderne teknologi med god gammeldags købmandsskik for at skabe de mest optimale forhold for fremtidens fester. Denne gang har jeg slået mig sammen med min bedste ven Christian. Vi har begge gjort det før, bygget en succesfuld forretning op fra bunden, men i stedet for at konkurrere internt om hvem af os, der er den bedste forretningsmand, vokser vi nu som en fælles front, og vi har et stærkt team bag os. Vi har jo nok en smule storhedsvanvid, men det skal der også til for at udvikle et produkt som det, vi snart lancerer. Monzo er ikke blot som andre systemer på markedet. Vi tænker hele vejen rundt og skaber de mest optimale forhold for både baren, bartenderen og brugeren. Vi har skabt platformen for, at det kan lade sig gøre, og vi er allerede godt i gang med at vise, hvilken forskel vi kan gøre i fremtiden. Men vi stopper ikke der. Vi vil introducere betalingssystemet på tværs af brancher og landegrænser. Det hele lyder jo sådan set meget flot, men i bund og grund vil jeg blot sige, at vi indbyder til fest, når vi gør mobilbetaling socialt og lancerer Monzo Money Made Social. Bare rolig. Monzo virker selvfølgelig, selvom din telefon er løbet tør for strøm. Vi ses snart.